Vi ser her, at vi skal arbejde med opgave E20, Archimedes lov. Formålet med opgaven er her, at vi skal eftervise Archimedes lov. Det vil sige, at vi vil undersøge, om F op er lige med ro vest gange V gange G. Ordlyden lyder, altså at når et legeme helt eller delvis nedsænkes i en væske, taber det lige så meget i vægt, som den fortrængte væskemængde vejer. Opdriften, altså, som er en kraft, er lige med tyngdekraften på fortrængt væske. I forsøget for at eftervise Archimedes lov, så gjorde vi det, at vi lavede en målserie for hver af de 5 forskellige kombinationer af lodder, vi havde med at arbejde med. De 2 væsker, vi brugte, var sprit og vand. Vi gjorde, som vi ser på billedet, at vi havde en kraftmåler. Og som vi ser på billedet herovre, at vi havde en kraftmåler, som var tilsluttet nok bro til at måle på kraften, og hvor vi så sank de forskellige lodder ned med de her forskellige vægte. Med et måleglas, som var 100 ml, og det var så enten vand eller sprit, vi havde nede i, men vi fyldte dem ikke op til 100 ml, men derimod 60 eller 50 eller 40. De variabler, vi har med i forsøget, er tyngdekraften og den kraft, vi kalder opdrift. Vores kraftmål registrerer den samlede kraft lodret nedad, som krogen påvirkes med, og når den er i hvile, er loddet kun påvirket af 2 kræfter, som er tyngdekraften og snorkraften, lodret opad. Når du sænker loddet ned i vandet, vil det være påvirket af flere kræfter. Her vil det nemlig være påvirket af 3 kræfter, nemlig tyngdekraften, snorkraften og opdriften. Nu skal vi så ind og arbejde og kigge på kraften her, hvor vi ser, at vi på x-aksen har med volumen at gøre, V, som vi får i kvadratmeter, og vi på y-aksen får opdrift, som er en kolonne, som vi har beregnet, som vi ser her. Vi får et resultat på Newton. Og opdrift, der har vi beregnet ved, at vi har Ft, som er tyngdekraften minus kraften. Og så får vi så det, vi kalder opdriften. Rumfanget, altså volumen hernede, det fandt vi lidt ved hjælp af den form, der hedder V er lig med pi gange radius i anden gange højde. Det er den, vi ser her. Det er den formel. Det vil altså sige, at man skal gange. Jeg ganger altså rumfanget med vand densitet og finder dermed frem til opdriften, som er det samme som massefylden af den fortrængte mængde vand. Vi kan se her, at vi på vores graf her fitter med de punkter, vi bruger funktionen ligner fedt, og vi kan faktisk se, at vores punkter for vand ligger forholdsvis tæt på fedtet, men også gør sig udslagsgivende for, at vi får den her korrelation på 0,9972, hvilket faktisk er vores densitet. Ved sprit ser vi, at vores punkter også ligger tæt op af vores ser vi, at vores punkter også ligger tæt op af vores fedt, og vi får en korrelation på 0,9983, altså også et meget flot tal. Hvis vi så prøver at finde den procentvis afvigelse, så er det interessant for at se, om vores forsøg lykkes og sådan noget. Så kan vi se, at vi får vand, som er øverst herovre, ser, at vi har en procentvis afvigelse på 1. Og det samme gør sig faktisk gældende for sprit, som man må altså sige. Det er nogle meget flotte resultater, vi får. Nu til konklusionen. Det er, at vi ud fra vores forsøg kan altså faktisk se, at Archimedes lov er sand. Nogle af de usikkerheder, der kan være, men som åbenbart ikke helt har været i vores forsøg, kan være det her med, at der har været rundt op på nogle decimalerne. Forkert aflæsning af kraftmålerne af meteret. Noget rystelse og
Samtidig også det her med, at loddet har været i kontakt med bunden eller siden af klassen. Ud fra vores grafer, det er, at jo højere densiteten er, jo fladere er vores kurve. Vi ser, at den flader ud. Og det vil jo så konkludere på, det er, at vi kan sige, at jo større densiteten er, jo større er opdriften også. Hvis vi så skal perspektivere det her, så kan vi sige, at den her viden med, at densiteten af vand er 1000 km over m i anden, så vil genstande, der har densitet højere end vandets tyngde og mindre end vandets flyde. Hvis densiteten lige præcis er som vandets densitet, kommer det til at afhænge af bevægelser og temperaturforhold. Og det er denne viden, som man skal have med for at kunne lave en ubåd, som kan flyde under vand. Det er altså den her viden og idé om, at hvis man kan få noget til at have en højere densitet, så kan det synke, og mindre, så kan det flyde. Altså, så det er det, som gør det nødvendigt. Det er også det, der gør det her med, at vi ved, at der kommer den her opdrift, som gør, at vi bliver påvirket af et tryk, som gør, at vi som dykker bliver opmærksom på, at vi skal have noget luft, noget ilt, og det gør, at vi kan klare at dykke og være under vand i længere tid, fordi vi har redskaber til det. Det var alt.